Let's begin. Fastest smart. Fastest smart. Abby går vinder. Det synes jeg, vi er. Altså, vi kender ikke en anden godt, måske. Men vi snakker sammen. Vi hygger os sammen. Alt. Så ja, det synes jeg. Get it. Get it, Kenneth. Godt. Den gælder. Andet spørgsmål. Hvad vil jeg kalde dig? Kenneth? Kenno? Andet ved jeg ikke. I don't know. Tre spørgsmål. Vi skal beskrive med tre ord. Vi skal servere. Sej. Sød. Er altid for en. Igen. Ja, det er du sgu. Ja. Fire spørgsmål. Har vi kysset? Nej. Eller har vi? Har vi? Fem spørgsmål. Vi er kommet. Ja. Jeg kan faktisk godt komme mange gange. Til sidste år. Jeg savner dig, Kenneth. Kom ind i kram. Jeg vil have flere kram. Sjæt spørgsmål. Har jeg været over hos dig, eller har du været over hos mig? Nej. Har du ikke? Det er heller ikke. Mæh. Sjovt. Nu er det specielt, jeg vil sige om dig. Okay. Det er specielt, jeg vil sige med dig. Jeg har ikke rigtig noget. Du er awesome. Du. Du. Du har et awesome svær. Jeg vil have det. Jeg vil have det. Det var ikke noget om dig. Undskyld, Kenneth. Skal vi bare gå videre? Jeg spørger bare. Andre spørgsmål. Synes jeg om din kommentar om Sia og Stefan var okay? Ja, for du misunder dem. Det er en god kommentar. Det er det sgu. Ja, ja, ja. Det er fucking sexet, de to der er jo. Så ses vi, Kenneth. Jeg håber snart, vi ses igen. Samme år. Husk at tage de svære med. Ses du.